utrolig glad ved jeres produkter. Men her den anden dag blev jeg skuffet og tænkte, der må være flot kat her. Der var mange ære i her. Det kan godt være, at jeg lige skal slå den op en gang egentlig. Her, jo, den er god nok. Forleden dag bag min laverstensovn ude i saunaen, fandt jeg en uåbnet karton sømælk. Ja, det må have ligget der siden 1987, hvor vi byggede saunaen. Vi blev selvfølgelig utrolig glade ved at finde sådan et uåbnet produkt, og vi smilte og grinte til hinanden, og nogen sagde næsten, at stemningen nærmest var festivitas. For som vi siger i min familie, man skal ikke græde over spildt mælk, men man må godt juble over fundet. Parentes, ha. Det er en, vi har fået af Poul. Det er sgu. Men da vi åbnede mælkekartonen, ja, jeg skal lige være lidt med her. Jeg snakker lige en anelse hurtigere, end jeg skriver nemlig. Så, da vi åbnede mælkekartonen, må jeg sige, at vi blev utrolig skuffet. Mælken var grøn og klumpet og havde en konsistens som yner. Der bredte sig hurtigt en ubehagelig lugt af en mellemting mellem lavendel og lavendel. Kære Arla, hvad kan være galt? PS, hvis I får den her mail, så er det sgu ret fantastisk, at det her er en skrivemaskine.